jordens dårligste røverinde i Minecraft. Foxy og jeg er altså blevet kriminelle, og det betyder, at vi skal prøve at røve et museum. Men problemet ved det her museum er, at det bliver sværere og sværere at røve, lige meget hvilken kategori vi tager. Vi skal nå ind i museumet og finde den artefakt, der er altså gemt derinde, og den skal vi nå ud med inden 2 minutter er gået. Det her bliver totalt svært. Lad os komme i gang! Før den her video lige starter, vil jeg bare lige sige til jer alle sammen, at vi prøver at ramme 100.000 abonnenter i år. Hvis du ikke er subscriber til kanalen endnu, så please gå ned og abonner. Det er altså helt gratis. Der er ingen grund til, at du ikke allerede har gjort det. Det er gratis at oprette en account, det er gratis at subscribe, og så får du altså notifikationer, når jeg uploader nye videoer. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på i hvert fald. Og så kan vi måske komme op på de 100.000. Det kunne være ret sejt. Så skynd dig at abonnere i hvert fald. Hvad så, Foxy? Hvad så, Jenis? Er du klar på at være totalt professionel røver i dag? Selvfølgelig. Altså, okay. Hvem tror du lige er? Altså, normalt så vil jeg sige en person, der godt kan lide at få sprunget sin huse i luften, men altså, ja, jeg ved ikke, hvordan du vil beskrive dig selv. Nej, så stopper vi. Hey, hallo. Jeg tænker, jeg trykker bare på den der knap der. Der begynder at komme en masse beskeder her. Ja. Der er faktisk en, der taler til os. Training course. Ja. Okay. Så det her, det er, hvad det går ud på, Foxy. Det kunne være, at vi lige skulle sådan, forklare, hvad det går ud på. Ja, de her vagter, de har et område, som de displayer. Hvis vi rammer ned på det, så står der stay out of vision, fordi så dræber de os altså, når vi er in-game rigtigt. Så det handler om for os, at vi skal prøve at undgå at ramme ind i vagterne. Vi skal parkour over ting og sådan noget. Og, ja, så skal vi snige os indenfor her. Ja. Hvad når vi så til her? Okay. Vi får at vide, at vi er naturtalent. Det synes jeg, det er fedt at få at vide. Der er noget nøgle her. Der skal vi åbne døren med. Bum. Ej, det var du god til. Sådan der. Okay, så skal vi bare trykke på knappen og gå ud fra. Sådan der. Og så skal vi skynde os over den anden. Sådan der. Perfekt. Det var nemt. Og så skal vi grab det der. Det var en pingvin. Så skal vi tilbage. Ja. Okay, så hvis man bliver bustet, mens man løber med tingene, og det er et artefakt, så bliver man altså sat tilbage, eller så er man bustet. Det giver sig selv. Lige præcis. Men vi er bare bedre end det. Så. You did it. Yeah, er vi klar? Det her, det kommer til at være de rigtige missioner, og de kommer til at være lidt meget sværere. De kommer til at blive sværere, ja. Ja, sådan der. Godt. Hold da op. Oh my god. God man kan godt høre, det er nogen, der har, har speaket det her. Ej, hvor sejt. Sådan. Okay, så vi har kun den maske indtil videre. Vi har en bimaske. Jeg kan slet ikke se det dig. Foxy, vi er overhovedet ikke stilet. Det vil jeg bare lige sige. Jeg synes virkelig, du ser køn ud. Men Jadis, havde du brugt ind i mit hus, så havde jeg ikke kunne se, det var dig. Vel? Nej, det er rigtigt nok. Jo, det havde du på tøjet jo. Altså, jeg kan jo sagtens kende det der tøj, du har på. Jadis, nej. Jeg kan ikke genkende dig. Okay, det er altså lidt mærkeligt, Foxy. Det er det godt nok. Nej. Men det herovre, se. Hernede for enden, det må være den afslutning, vi skal have. Og det er den maske, jeg skal have på. Det kan jeg godt fortælle dig. Hov. Yep. Nej. Det er min maske. Så det vi gør, det er, at vi hopper ind her. Er du klar? Yeah. Vi hopper ind bag i varvognen. Det gør man ikke normalt, men det gør vi nu. Lad være med det. Altså. Sådan der. Der er helt mørkt. Ja. Ej, vi kan se byen udenfor. Vi er ude at køre. Okay, det er sejt. Det er ret sejt, det her. Det er rimelig sejt. Okay, den er ved at generere hejstet. Det er ret sejt. Det er vist custom genereret rum hver gang. Så her der har vi genereret 14 forskellige rum, som vi skal gennemføre. Ja, lige præcis. Og det gør vi jo selvfølgelig. Altså, ja, det gør vi da. Selvfølgelig gør vi det. Okay, så bilen, den må holde udenfor. Så målet er at komme ud til bilen igen, vel? Ja. Det går ud fra. Selvfølgelig. Sådan der. Godt. Der sker et eller andet her. Sådan. Okay, nu er vi ved det nationale museum, og det er her, vi kommer ind. Og det er hernede. Fint. Ja, vi skal ind lige her. Okay, chatten bliver bare spammet med alt muligt. Hvad er det her? Det ved jeg ikke. Der er vagter, der går rundt. Jeg kunne forestille mig, at det bliver laser. Okay. Måske. Så er der noget på toilettet, vi skal bruge? Det tror jeg ikke, der er. Nej, ikke noget der. Vi skal bare snige os ind her. Skynd os lige under. Men det gik så sådan mega langt, så er det ikke bare, vi løber op os. Altså, jeg er løbet op nu. Du er løbet ovenpå. Ja. Okay. Jeg har fundet en kodelås. There's no need to break open the jail right now. Okay. Så vi kan faktisk... Jeg tror, vi kan finde andre røvere og sådan noget. Så kan vi bryde dem ud af et fængsel. Men hvorfor er der et fængsel her? Jeg har fundet en nøgle M. Okay. Jeg har fundet værdifulde genstande, men jeg kan ikke samle det op. Nej. Jeg har åbnet op for et rum her. Okay. Der kommer en vagt. Jeg blev jagtet af en! Foxy! Shadis. Det er ikke godt. Okay, jeg er tilbage ude i lobbyen. Jeg bliver nakket! Ej, lad være med det. Jeg kommer ned! Der, pas på. Han kan umuligt komme med mig. Kan jeg dræbe ham? Nej, det kan jeg ikke. Ej. Okay. Altså, Shadis, jeg har en pink nøgle her, der står M på. Og så har jeg også fundet et rum herinde, der er åbnet op. Skal du se her. Okay. Skal du se her. Ja. Derinde. Lige der, hvor vagten han står. Okay, jamen det er nemt nok at komme forbi. Okay, go. Okay. Vi skynder os. Der er Foxy, du skal ikke blive busted! Løb. Sådan der. Er du i live? Bum, jeg er i live. Det er godt. Pas på. Sådan der. Han kan ikke fange mig. Hvordan kom du over her? Han kan ikke fange dig.
Okay, man kan bare hoppe. Super. Sådan, ja. Ja, lige præcis. Nice. Det er så godt. Okay, hvad vi kommer godt. Til jeg her? Jeg har en grøn nøgle også. Der ligger en begravet. Okay. Oh my god. Det kunne vi ikke gøre så meget ved. Det er lidt creepy, det der hoved der. Det er en lille smule creepy. Lad os komme op af. Vi synes, vi er røve et museum. Okay, hvor er det, vi skal hen? Vi skal den vej, tror jeg. Er det den ikke derovre? Nej. Det ved jeg ikke. Hvorfor er vi heroppe lige nu? Hvorfor er vi heroppe? Altså problemet er, at vi skal finde skattekammeret. Ja. Altså, jeg prøver at løbe ud herfra igen, tror jeg. Det er måske ikke den her vej, nej. Skal vi se her. Åh, ham skal vi forbi. Det var ret nemt. Det var rimelig nemt, kan jeg se. Okay, der er sygt mange kister inde ved hende der. Åh, der er en vagt. Sådan der. Okay, skal vi åbne kisterne? Det ved jeg ikke. Åh, hun er aggressiv nu. Jeg lukker bare døren i hovedet på hende. Ha! Taber. Godt. Vi kan synes bare smide mænd bag døre, og så bare lukke døren i hovedet på dem. Lige præcis. Kan vi stjæle den her? Nej, vi kan ikke stjæle de der vaser. Ew. Ja. Okay. Jeg har en grøn nøgle, og jeg har en pink nøgle. Har du fundet et sted, vi kan bruge dem? Ja, jeg bliver jagtet nu. Godt, vi prøver lige den her vej her. Jeg tror, jeg har fundet et lager. Der er i hvert fald toilet her også. Ja. Der er et lager her. Okay, never mind. Det var der, hvor det vi startede. Pas på. Ja, ja. Der er fart på her. Sådan der. Godt. Jeg har ikke været ovenpå endnu. Nej, det har jeg. Ja. Du kunne ikke over det hele. Jeg løber ret meget ned igen. Ikke over det hele. Det er i orden. Jeg følger efter dig, Foxy. Det er godt. Hvad står der her? River sweepstakes. Det lyder sjovt. Prøv at se, så skal vi stå her. Ja, hvis den drejer rundt. Ja. Kan jeg starte den her? Jeg synes ikke, den skal startes, mens jeg står der. Nå, okay. Nej, det er jo trods alt bare et museum. Det er nok bare udstilling. Ja, hvad er der her? Nej, der er forskellige rum her, ja. Lige præcis. Oh, der ligger det. Der er der en krone. Der er kronen. Den vil vi gerne have. Du er kommet forbi her. Jeg er kommet forbi. Jeg har taget kronen. Vi skal ud inden 2 minutter. Vi skal ud. To det minutter godt, til at slippe fri. Vi skal ud herfra, Foxy. Løb. Go, boost. Okay. Au. Thank you. Skader det? Ja, lidt. Okay, det så det lader jeg med boost. Så det skal vi ikke gøre. Nej. Godt, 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 godt. Vi skal skynde os ud, vi skal skynde os ud. Og det alarmer alle de der. Det var der alarmer, ja. Det er fint. Vi hopper lige ned her. Lige forbi. Sådan der. Jeg løber efter dig. Godt, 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 godt. Så, løb, Chase, løb. Oh my god. Vi skal bare ind i bagvognen. Vi skal bare ind. Sådan der. Så har vi kronen. Sådan. Ja, tak. Ja, tak. Oh my god. Okay, sådan. Jeg kan ikke se mig selv sådan der. Altså, der stod i chatten, at hvis vi alerter den samme guard 3 gange, så... så hvad? Hvad? Alert the same guard 3 times in a single heist way of getting... Nå, okay, det var bare et achievement. Ligegyldigt. Nå, det er fedt jo. Se, ja, ja. Katmaske. Den er sej. Ja, jeg beholder bien. Okay, altså, jeg vil hellere være en kat end en bi. Det vil jeg lige sige, fordi bier, de er rigtig nederen. Bier, de er farlige. De stinger som en bi. Men Foxy, det der, det var jo en det var en easy difficulty. Og jeg synes, vi skal tage medium, fordi det kunne måske være lidt sjovere. Hvad er det her for nogle ting at sige? Der er abilities. Okay, hvad er det her? Det er layer. Freeze ability. Hvad gør det her? Locator. Men jeg tror gerne, jeg vil have... Åh, der er også lockpicker, hvor vi bare kan gå ind alle døre. Jailbreaker. Eller spy. Ved du, jeg tror, jeg vil have locator. Du kan også tage spy eller sådan noget. Så kan du være sådan en spion. Cloak yourself. Okay, sindssygt. Okay, jeg vil gerne være spy. Ja, ja. Åh, det lyder sejt. Okay, jamen vi spiller jo medium-kategori nu, og det kommer til at være en pænt meget sværere. Ja, men Chattis, jeg har styr på det. Au. Det har vi. Jeg har locatoren. Jeg kan synes locate, hvorhenne kronjuvelerne er. Og jeg kan bare forsvinde. Ja, ja. Jeg kan bare forsvinde. Så, ja, det er ret sejt også. Prøv at se det her trick her. Du kan ikke se mig mere. Jo, jeg kan godt se dig. Er du sikker? Men du står lige der. Faktisk, du er ikke usynlig. Shadis, hvor bliver du af? Oh, prøv lige at kigge. Adding room 17. Der er 17 rum nu. 18 rum, tror jeg, der kommer. Okay. Så, Shadis, er du klar? Jeg er ikke klar, faktisk. Det må jeg indrømme, det er ikke. Men vi skal klare det her. Vi skal røve museumet. Hvis det er museumet igen. Jeg ved simpelthen ikke, om det er museumet, vi kommer over til. Det finder vi ud af. Sådan der. Det er det. Det er et museum igen. Men den her gang er det sværere. Det er et helt andet map. Eller hvad? Okay, use the locator. Jeg har fået the path til det artefakt. Okay, du har en sti, du kan følge, eller hvad? Det føler jeg ikke. Jeg kan ikke se nogen sti. Nej. Hvad hvis vi løber over samme sted, som vi var før? Der er en nøgle B. Okay, så vi skal finde en nøgle. Ja. Oh my god! Ikke hoppe op. De her glas her, de flækker, og der er piratfisk under. Okay, jamen det holder vi os væk fra. Det holder vi os væk fra. Hvad står der her? Står der noget? Nej. Det er meget, meget intenst. Ja, men Chase, du burde vide, at du skal gå om på det der glas der. Det burde du vide. Nu har jeg lige lukket igen. Der er ikke nogen path. Sådan der. Jeg burde være usynlig. Ja, jeg tror ja, jeg er usynlig. Så jeg bare lige snider mig forbi her. Han så mig. Ja, ja. Hov, nøgle B. Jeg fik den. Nice. Okay, vi skal derover så. Vi skal tilbage. Go. Tilbage. Nu skal der bare løbes. Bare lige her bagom her. Sådan der. Vi blev bustet. Bare løb. Gjorde vi det? Løb. Godt. Jeg løser op her. Okay, stærkt. Godt. Og han er ikke efter os mere. Perfekt.
Lad os komme ind. Hvad har vi herinde? Sådan der. Åh, oh, det samme rum som før. Det er det samme rum her. Er der noget herinde? Se, det er spørgsmålet. Åh, jeg tror vi har fået fat i den forkerte nøgle, Jadis. Det tror jeg. Ja, det tror jeg også. Der. Nej, vent lidt. Jo. Ja, det der, det er bare... Det var de har lyst, mennesker det. På museum. Man kan ikke have mennesker. What? Og det er smadret glas om der. Oh my god. Okay, yeah. Kan vi... Jeg skal ikke have locator, vil jeg sige. Den er virkelig dårlig. Okay. Den pegede da godt nok den, der var vej. Jeg tror bare, det er den anden gang øverst. Okay, jeg kunne ikke se den pegede nogen steder hen. Sådan her. Godt. Der var sådan en cirkel her. Lige præcis. Den vej. Godt. Jeg var lige ved at rende ind i en vagt. Ja, der er en del vagter her. Jeg er rendt ind i to nu. Og der var også en vagt der. Jeg er bare lynhurtig. Ja. Okay. Jeg bruger min spy ability, fordi ellers så bliver jeg fanget. Sådan. Nej! Hold op, der er mange vagter heroppe. Oh my god. Foxy, bare løb igennem. Du bare løbet igennem. Er det den rigtige vej? Åh nej. Sådan der. Åh nej, der stod det var den anden vej. Den her vej. Jeg tror det er ovenpå. Godt. Jeg løber opad. Ovenpå. Ja. Det må være ind i raketten. Ind i raketten. Okay. Vi kan også bare stjæle en hel raket, selvfølgelig. Ja, jeg hopper ned i raketten nu. Du hopper ned i raketten. Jeg er på vej. Sådan. Men det er ikke dernede. Ikke løb ned. Nej, det var ikke det rigtige. Nej. Vi prøver ovenpå. Jeg tror, vi skal op. Åh, han falder ned ham der. Oh my god. Det må være den her vej, ikke? Det må være den vej, ja. Der er en stor dinosaur. Oh, der. Nice. Der ligger nøgle. Der ligger nøgle. Skal du tage den? Nøgle Y. Okay. Nøgle Y, og den er gul. Oh, og nice. Nøgle R. Okay. Hvad er det her for noget? Prøv at gå en anden vej her. Rotate Moon. Hvad er det, vi skal gøre? Jeg har nøgle P. Fox, der er et puzzle her. Har du en rød nøgle, tilfældigvis? Nej, men der er et puzzle. Okay, jeg har en rød nøgle. Jo, det har jeg. Okay, fordi vi skal bruge en rød nøgle her, hvor jeg er. Men jeg kommer ned til dig. Jeg har en spire-billede her. Så, og du sidder fast. Nej, jeg har undergået den. Okay, fint. Okay, det er et puzzle, det her, eller hvad? Ja, det tror jeg. Men jeg klarede det lige. Altså, den åbnede døren jo. Okay, man skal bare lave en fuldmåne, det der. Okay, ja. Fint. Godt. Hvor var det røde? Nå. Vi skal ind på den totalt modsatte side. Okay, fedt. Sådan her. Godt. Lige der, hvor vagten er stor. Okay, du lukker ham væk. Okay. Hallo, taber. Ja. Au. Det er så smart, det her. Jeg løber ind. Åbn døren. Jeg har brugt mit usynlighed. Åh, kom tilbage. Au. Løb. Og han kan stadig se mig. Sådan der. Fuck, jeg har kun Y-nøglen. Og jeg har P-nøglen. Okay, det er ingen af de nøgler, vi skal bruge. Tror du, det er et puzzle, det her? Jeg ved det. Jo, der sker et eller andet hernede. Boom. Sådan der. Kommer du igennem? Har du en el-nøgle? Jeg har ingen el-nøgle. Okay, så kan vi ikke komme videre. Dang it. Er det den vej overhovedet? Det er det. Ja, vi skal derind. Nej, vi skal derind. Fint. Så vi skal lede efter en el-nøgle. Ja. Okay, hvor kan vi finde el-nøglen henne? Det er spørgsmålet. Jesus, hvis du var en el-nøgle, hvor ville du så gemme dig? Fuck, hvis jeg var en el-nøgle, så tror jeg ikke, jeg havde været her. Nå, okay. Fair nok. Sådan der. Men jeg er hurtig med den her. Prøver lige den her vej. Er der noget hernede? Hov. Har du fundet noget? Den er på den anden side. Den er på den anden side af et... Nej, vent. Vi kan... Hvis du går over til den anden side... Ja, jeg bliver jagtet. Pas på. Jeg dør. Jeg skal nok trykke på den anden. Jeg har et liv. Bare blive ved med at løbe. Jeg har ikke nøglen. Løb. Nej, Fox! Åh. Løb! Vi skal ud herfra. Sådan der. Ud. Oh my god. Godt. Lad os locate. Den viser os vej nu. Vi skal bare tilbage. Så har vi den. Sådan. Det er den her vej ind. Ja. Sådan der. Åh, jeg skal over. Det er godt. Njævn. Okay, hvad vej er det så? Det er modsatte side, det herovre. Det er den her vej. Ja, super. Godt. Oh og så er god. Vi der næsten. Der er lige en vagt i vejen der. Det er godt, det her. Åh, han kigger her. Det er godt, vi sniger os lige forbi. Nej. Uh-oh. Vi er set. Han kan ikke finde os. Jeg åbner. Bare kigger lige nu. Her. Oh my god. Den er deroppe. Der er den er der. Okay, jeg løber op og tager den. Du løber op og tager den. Væk. Der er en efter dig. Go, jeg har den. Uh-oh. Fox, vi skal skynde os nu. Godt. De har lukket døren igen. Åh nej, hvordan kommer du ud? Tryk på guldknap og guldknap. Go. Sådan der. Godt. Løb! Der er en vagt der. Løb, okay, løb, hvad løb, er vejen? Løb. Hvilken vej er det nu? Jeg har allerede glemt det. Det er som om, der er åbnet flere veje. Jeg tror, det er den her. Godt. En her, ja. Okay, det må være. Den er vej. Nedad der, ja. Okay. Godt. Hvad var det så? En stor dinosaur. Jeg tror, vi skal den anden vej, Chase. Det kan godt være. Ja, det er raketten her. Lige præcis. Så skal vi nedad. Ah, okay, jeg blev ramt. Fox, vi har meget travlt. Pas på fall damage også. Jeg har et halvt hjerte. Vi skal ned foran. Foran raketten? Ja. Jeg har min spy ability, så jeg kan faktisk rimelig hurtigt komme på bilen. Det er bare fronten, det der. Ja, men du skal have mig med. Jeg har artefakten. Godt. Kom her, Shadis. Ja. Vi skal skynde os ud. Er det her? Nedenunder, her. Ja, godt. Og her kan jeg ikke rigtig huske. Nej, jeg har et hjerte. Du har et hjerte. Fuck, jeg er død! Nej, du bliver fanget. Jeg er spadet inden. Nej! Oh my god. Men det var også en dårlig karakter, jeg havde. Er der ikke noget andet? Nu skal de se. Hvad er der ting at sige? Unlock the jail from wherever you are in solo heist. Altså, den kan åbne hvilken som helst dør. Hvilken? Okay.
jeg har den her nøgle en her nu. Åh, den er god. Vil du være over, hvad jeg tager? Hvad overvejer du at tage? Det layer ability. Det gør, at vi har 30 sekunder ekstra til at komme ud. Okay. Jamen, lad os bare skynde os ind her. Det gør vi. Okay, den her gang, så skal vi have den, Foxy. Vi får den. Vi får den. Det var et spændende artefakt. Spændende dungeon. Museum, whatever. Ja, det er en dungeon. Altså, det er næsten det samme, ikke også? Det er basically en dungeon, ja. Altså, nu gør de gulvet rent, så. Ja. Det var efter, de havde haft indbrud fra sådan nogle amatør-tyve. Nu kommer vi. Jeg ved ikke, hvem de amatør-tyve var. Nej. De havde sikkert, et hundemaske og en tiger, selvfølgelig. Ja, det var i hvert fald ikke en kat og en bi. Det var ikke en kat og en bi, nej. Hvad sker der for dig? 23 rum nu? Hold op. 24. Åh, nej. Fuck, jeez, jeg kunne slet ikke forestille mig at gøre det på hard mode. Shadis, jeg tror, vi har kørt til det forkerte museum. Quick Shadis, finger for random words, står der. Okay, jeg tænker på ordet fisk. Fisk? Okay. Krog, ja. Okay, krog og fisk. Okay, ja. Fiskekrog, ja. Ja, det er ret sejt. Ja, ved du, hvad jeg også tænker på? Hvad tænker du på? Artifact. Sådan et skal vi have. En artifact. Okay, vi skynder os ind. Nu skal der bare rushes. Sådan der. Men det er jo ikke det samme, så spørgsmålet er... Men du kan åbne alle døre. Jeg kan åbne én dør, men hvilken som helst. Ja. Så hvis vi mangler en nøgle... Hvis vi mangler en nøgle, så kan jeg låse op for den. Vi har borgen hernede, Chase. Borgen? Ja, den kan vi åbne for. Hvis du går om på den anden side her, så kan du trykke på den gule knap. Ja, tak. Let's go. Sådan der. Der er ikke nogen hængende. Jo, det er der. Der er en nøgle. Ille. Det er p-nøglen. Ja, det er den, vi skal bruge, men lad os lige prøve at løbe videre her. Vi prøver lige at løbe videre. Det kan være, der er mere. Der er en nøgle mere. Der er en nøgle mere. A-nøgle. A-nøgle. Nice. Okay, man kan løbe videre. Hvor langt er det her lige? Hold da op. Det er sindssygt. Det her er bare autogenereret. Altså, man kan jo ikke finde ud af, hvor man skal hen. Nej, det er random hver gang, og det er mega fedt. Altså. Det er fedt. Altså, man kan virkelig ikke finde rundt. Det er mega nice. Så jeg går ud fra... Der blev vi busted. Jeg tænker, au. Jeg fik test på grund af dig. Altså. Ja, du må lige skynde noget. Jeg har ikke stjålet noget. Jeg har heller ikke stjålet noget. Nej, godt. Jeg tænker, vi prøver at åbne for P, og så ser vi, hvad der glemmer sig der. Det gør vi. Godt. Et akvarie? Ja, det er ikke noget lækkert. Der er flere døre her. Er det? Det er A-nøglen. Fantastisk. Please, el-nøgle. Sådan der. Ellers så har jeg jo der er en nøgle mere der. Der er en nøgle der. Sådan er G. Okay. Okay, vi løber bare op her. Boom. Hvad er der herinde? Ja. Det er det der rum igen. Og vi kan ikke komme videre. Ej. Det var en total dum vej at løbe jo. Ja, det var ikke så god. Ja, kan vi lige falde ned her? Jeg har et halvt hjerte. Ja, den gjorde lidt ondt. Godt. Lidt meget, synes jeg. Vi skal prøve en anden vej. Det skal vi. Hvad vej skal vi løbe? Hmm. Altså, vi skal i hvert fald ud til det store rum igen. Det her, ikke? Ud til det store rum. Var der ikke noget for inden af det andet? Der står vagt lige der. Ja, ja. Der er ikke noget herover, men vi kan lige løbe over. Jeg løber efter vagten. Sådan. Det er også klogt. Au. Sådan der. Elnøgle her. Elnøgle. Nu skal jeg lige tage på vagter. Perfekt. Godt. Hvad nøgle har du? En G. En G. Okay. Den her vej. Og den her vej. Au. My god. Det var faldelem. Og den faldelem. Ja, det var derfor, du faldt ned af. Nå. Der er noget lukket herover. Sådan der. Det herinde. Fundet. Det der. Okay, den er der. Perfekt. Er du klar, Pox? Så skal vi bare ud. Sådan der. Okay, det lærer-abilityen er i gang nu. Vi kan godt huske vejen nogenlunde, ikke? Det er den anden vej. Ja, nogenlunde. Nej, præcis. Jeg var lige i tvivl. Det er ikke her. Vi skynder os ud. Det er ikke den vej. Oh my god. Det er godt, vi har det lærer-abilityen så. Det er den her vej. Ja, for det er lige her, man skulle dreje. Det var her, man skulle dreje, ja, selvfølgelig. Okay, det lærer-abilityen er færdig om 7 sekunder, og så begynder den rigtige tid. Så begynder den rigtige timer. Ja, det er her, dørene. Okay, vi har fundet stedet. Så er der alarm. Jeg løber her, den her vej. Jeg tager mig god tid. Ja. Vi skal bare sørge for at komme. Vi har masser af tid. Vi skal bare lige ud. Sådan der. Bum bum. Så er det bare afsted. Shadis, vi er næsten ude. Og der er den. Ja tak. Den er klaret. Sådan der. Nej, Shadis. Hej. Vi ses. Du må ikke efterlade mig, Shadis. Oh my god. Nå, jamen det var da meget godt. En ud af to escape. Prøv nu at se, hvad du gjorde der. Ja, altså. Men jeg fik altså en axolotl-maske. Den er sej. Jeg er så sej med den maske. Men ved du, hvad jeg synes skulle være endnu sejere? En hard difficulty? Mm-hmm. Men det er også vores sidste forsøg, det her. Ja, det er vores sidste forsøg. Hvis vi klarer hard, så synes jeg, det er imponerende. Men spørgsmålet er, Foxy. Skal vi have den der ekstra nøgle, eller den der nøgle, du har på dig? Vi burde have locatoren i hvert fald. Jeg synes, den hjælper os i at gå den rigtige Men vi skal også bruge tiden, så er det dig, der skal tage locatoren. Ja, jeg tager locatoren, og så... Jeg har delay. Vi får styr på det. Vi får styr på det. Godt. Vi kører. Vi kører. Du er stadig en bi. Altså, hvad sker der for det?
Det er bare min yndlings. Altså, okay, nu tog du axolotlen. Ja, den er sej. Også mega cool. Så det vil sige, den næste mask, det er min. Jeg tager den på lige meget hvad, og du kan ikke stoppe mig. Nej, jeg afbryder lige videoen her. For før vi fortsætter, skal vi lige have dagens joke op på skærmen her. I dag, der er det Karoline, der går op på skærmen, som har skrevet. Egentlig, da den fik problemer, så er selvfølgelig, den ringede til Falk. Og tusind tak for din kommentar. Hvis du godt selv kunne se, at jeg går op på skam i min næste video, skal du også begynde at skrive en joke lige ned i kommentarfeltet. Det må gerne være en joke, du tager for nettet. Det må selvfølgelig også gerne være en joke, du selv finder på. Men en ting er sikkert, jeg håber virkelig, du nyder resten af den her video. Er du ikke subscribet? Hvad venter du på? Skynd dig ned og subscribe, det synes gratis. Der er ingen grund til, at du ikke har gjort det. Bare gå ned og subscribe for pokker, så rammer vi 100.000. Altså, det kunne være ret sejt, ikke? Subscribe, subscribe lige nu. Kom så, subscribe. Er du subscribet? Jeg håber. Jeg tager den også på. Ej, jeg er ligeglad. Ja. Hvad hvis det er noget greb? Hvad hvis det er en gris? Hva? Så gerne på, så lader jeg dig få den på. Ja, lige præcis. Så det er min maske. Så tager jeg den, og så giver den i gave til David. Altså, David, han er lidt en gris. Men, altså, det er min maske. Ja, og min. Altså, det, man kan sige, det er mig, der gør det store arbejde her, ikke? Åh, oh, oh, bare fordi du løber forrest, du gik ikke det, du gik ikke engang ind i bilen før. Nu må du lige stoppe. Du lukkede den. Du gik ikke ind. Du lukkede den og Fox, låste. Du var for dårlig til at træde ind i en bil. Ja. Det kan ikke være min skyld. Vel. Du så mig, og så lukkede du, og du låst, og du kørte med det samme. Altså, nej, det var ikke mig, der kørte, fordi det er chaufføren, der kører, vil jeg bare lige sige. Men ved du, hvordan jeg kom hjem, hva'? Jeg sad oven på bilen hele vejen. Okay, det var da dumt. Det var koldt. Ja. Det var mega koldt. Nu står der, at vi skal ikke glemme at drikke vand. Vi har faktisk ikke taget vand med, det var lidt dumt. Ja, det var faktisk lidt dumt. Jamen, ja. Ja, jo. Men vi skal nok klare den, Chase. Nu må det være færdigt snart, men prøv at overveje, hvor mange grum den genererer. Ja, der må jo være vildt mange nu. Det må være sindssygt. Det ville være vildt, hvis vi fandt det med det samme. Lad mig bare sige det sådan. Heist generating. Generating. Altså, generating. Altså, jeg synes, det er ret fedt, den bare skriver imod random. Kan du sige alfabetet baglæns? Kan du det, Janice? Du starter bare. Ja, ja. Alfabetet baglæns. Så. Nå, okay. Det var godt sagt. Der er også noget herinde. Det er bare toiletter. Okay. Skal vi lige starte med at bruge den her? Bum. Vi skal lige lede efter et rum, der gløder. Det hjælper ikke særlig meget. Der er en vis den her vej. Åh, oh, det herovre. Ja, nej, over ved dig, tror jeg. Det er vist en pil mod dig. Så det her, det er den rigtige vej. Godt. Åh, der er mange vagter der. Kigger alle sammen. Vi rusher, okay. What? Der var ikke nogen, der så mig? Der var ikke nogen, der så dig. Åh, jeg fik elnøglen. Det er til den anden side. Elnøglen, okay. Hvad er det her for et rum? Jeg trykker på en knap. Åh, vi kan dreje det her. Jeg tror, de skal vende mod os. Sådan der. Bum. Åh, ja, det skal de da også. Ja. Sådan der. Nice. Sådan der. Og så kommer vi igennem her. Ej, hvor godt. Det er fedt. Prøv at se, hvis vi er så gode. Godt. Hvad skal der have? Bum. Au. Jeg får altid tæsk på grund af dine vegne. Fox, det er dømt at få tæsk. Ja. Au. Jeg har fundet nøgle. Du har fundet nøgle. Hvad er det for en? G. Den er her. Den er der. Perfekt. Prøv lige at bruge din... Der er nogen efter os. Der er nogen efter os. Au. Du skal ikke dø nu. Hop over. Nej, jeg lader være. Sådan er. Bum. Prøv lige at bruge din track. Det var den forkerte vej. Det havde ikke været så godt, det der. Det havde ikke været så godt. Nej, du må lige bruge triggeren. Det gør jeg. Den her vej. Og så er det opad her. Okay, fedt. Fedt. Og kan vi lige nå at få et enkelt rum mere? Kan vi ikke. Og det bliver... En A-nøgle? Den har vi ikke. Okay, vi skal finde en A-nøgle. Dang it! Øv. Shadis, pas på. Jamen, jeg har halvandet HP, du ikke det er fint. Halvandet HP, det er fint. Halvandet HP. Det var ikke den vej, det var mere ned. Det var ikke den vej. Vi skal fortsætte ned. Hvad var det så her? Ja. Ja, det var ude her, ikke? Har vi været længere nede? Jeg ved det ikke. Jeg har fundet noget her. Nøgle. En Y-nøgle. Y. Og der er også en anden nøgle. En P-nøgle. Okay, der er Y, kan du åbne op for hernede i rummet. Hjælp! Et HP. Pas på. Der er flere vagter hernede, så du skal lige passe på. Hvor så du Y? Y lige der. Der er en vagt efter dig. Der er to vagter. Jeg ved det godt. Pas på. Vi løber ind. Godt. Vi kan løbe ind nu. Run! Au. Sådan der. Godt. Hvad er det her dog for noget? Nej. Pas på. Nej. Det her det er vist bare for, at det fører vist ikke nogen steder hen. Vi kan det bare komme bare af forvirrende. Med dem her. Lige præcis. Lad os komme væk herfra. Okay. Så det var ikke det rigtige rum, det her. Jeg tror, vi skal over til den anden side for at få nøglen. Ja, det tror jeg også. Hvad sker der den her vej? Nå, det var her, vi kom fra. Ja, okay. Var der ikke et sted, der gik nedad? Jeg kan ikke huske det. Nej. Nu havde den der ekstra nøgle været var rigtig god. Jeg har fundet. Okay. Nå, jeg skynder mig lige ud her. Okay, så vi skal bare huske den der vej, sådan nogenlunde. Var det en A-nøgle, vi manglede? Ja. A-nøgle, det står for awesome. Nej, det står for altid den rigtige nøgle. Altid den rigtige nøgle. Det lyder godt. Ja. Og du havde simpelthen en der. Okay. Der er en bog her, vi kan åbne. Jeg er på vej. Go, Pucks, go. Sådan der. Bum. Sådan der. Og der er ingenting, udover vagter nu. Det var en fælde. Løb. Okay, vi kan gå ovenpå. Nice. Jeg løber. Der er en O-nøgle. Okay. Okay, det er totalt stress på grund af alle de der vagter der. Jeg var ved at glemme glasset. Det havde ikke været godt. Okay, anden. Du, kom ind her. Perfekt. Godt. Der er ingenting herinde. Der er ingenting derinde. Fint. Vi vender om.
Shady, du efterlader mig. Løb. Ah. Nej. Du faldt ned på min skærm. Jamen, du har også faldt ned på min. Okay. Kom, har vi været under? Nej, vi har ikke været under. Okay. Godt. Er der noget herinde? Ingenting den vej. Hey, nøgle, kom her. Nej, ikke nogen. Der er blank. Oh my god. Hvorfor kan vi ikke finde den nøgle? Ej, den der ekstra nøgle havde været god, du. Ja. Okay. Vi skal nok finde den, Jadis. Har vi været ovenpå her? Vi har været ovenpå. Ja. Yes. Så skal vi derind, og vi skal længere ned. Ja, det må være nedenunder. Det må være nedenunder, ja. Hvis bare lokaler. Der er et laserrum her. Et laserrum? Okay, det lyder sindssygt. There we go. Hvad har vi herinde? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er et ret vildt sted, man lige skulle igennem. Jeg håber, der er en A-nøgle. R-nøglen skal man bruge. Oh my god. Altså, jeg har O. Ja, det har jeg ikke. Men O har vi heller ikke set endnu. Det er faktisk rimelig skidt. Mm. Hvad laver du? Slå laser til. Sådan okay, der. Det kunne jeg ikke få lov til. Der er ikke mere hernede. Ja, der er heller ikke til den anden side. Nope. What? Så må det være ovenpå. Så er det, fordi vi eller på toiletterne. Altså, jeg tror, det var, fordi vi manglede at gå nedenunder. Det kan godt være. Vi er totalt dårligt til at lede. Og så tror jeg, at det var et eller andet sted. Altså, jeg føler bare, at jeg har kigget alle steder. Der ligger ikke noget her, vel? Du er nedenunder. Jeg er ovenpå. Er du ikke nedenunder? Jeg er ovenpå. Ja, vi løber næsten ind i hinanden nu. Jamen, du gik nedenunder over ved... Altså, du gik ned ad en trappe. Ja, men det var ikke det sted, jeg tænkte. Det var et andet sted. Og det har jeg ikke lige kunne finde endnu. Nej. Herre Jesus, det er altså, godt. Hvorfor er det, du fører mig den her vej, Foxy? Altså, det er din skyld, at vi er her nu. I den her situation. Det vil jeg sige, det er din skyld. Nej, det er overhovedet ikke min skyld. Jeg synes her meget, det er din skyld, det her. Nej, det er ikke min skyld. Din skyld. Det synes jeg, det er. Nej. Ja, her var der ikke grøn. Hvordan er det ikke her, nøglen er? Jeg tror, jeg er på vej op til A igen. Det er ikke så godt. Altså op til nøglen eller hullet? Yep, det er det rigtige sted. Det er det forkerte. Dang it. Oh. Jeg har fundet O-nøglen. Jeg har også en O-nøgle, så det er altså ikke nøglen, jeg har fundet hullet. Okay, jeg er på vej. Hvis jeg kan finde over. Godt. Ja, du skal bare ind her. Den her stærk, vej. Du er her. Ja, jeg er på vej, Jennys. Kom, Pox. Vi skal få hullet. Jeg er på vej. Det er lige her. Godt. Boom. Sådan. Der har med at være en A-nøgle bagved. Ja, det håber vi. Så vi kan komme videre. Og vi har alle andre nøgler, bortset fra R. Lige præcis, men det er nødvendigvis ikke, at vi skal bruge den. Nej, det er rigtigt. Det ved vi ikke endnu. Og vi skal lave postel samtidig med, at der er nogen, der jagter os. Det er ikke så godt. Au. Den er åben. Perfekt. Der, nøgle. R-nøglen. Det er R-nøglen. Den ved okay, vi, hvor er. Vi skal hele vejen tilbage til start. Ja. Oh. Men det må være derovre, hvor A-nøglen er. Og den skal vi så bruge til at finde A-stedet, og så skal vi nå ud af fængslet os. Eller ud af museet. Og de børstede mig begge to. Eller søv mig. Okay. Vi skal hele vejen tilbage til start. Der bliver løbet hurtigt her. Og så skal vi hele vejen tilbage til slutningen. Og så skal vi hele vejen tilbage til start igen. Ja. Det bliver godt. Men når vi har gjort det, så er vi sikkert også færdige, ikke også? Og starten er lige her. Præcis. Okay, det var virkelig nemt. Okay, det var nemt, ja. Jeg løber bare lige rundt om her. Bum. Lige bag om ryggen på ham. Bum. Nice. Var det herinde? Så er det der. Det var derinde. Nah. Var det ikke nedenunder? Jeg kan ikke huske det. Pas på. Jeg er ret sikker på, at det var nedenunder. Vi prøver. Det var det sgu nok, ja. Vi går her. Jeg tager vejen ned ved træerne. Der. Ej, men du er så god, Jadis. Sådan. Og var det så ikke lige herinde? Pas på. Sådan der. Oh my god. Kom så. Det var lige herovre, ikke? Jeg har også P-nøglen stadig. Den har vi ikke brugt. Der. Jamen, P-nøglen må jo også være derom. Ja, det tænker jeg også. Sådan vi skal den her vej. Ja, tak. P-nøglen der. Ja, tak. Okay, vi har den. Nu har vi altså også unlocket. Vi har fundet alle nøgler. Bortset fra A. Den er der. A er her. Så. Nice. Skal vi kigge rummet færdigt? Nej, jeg tror ikke, der er nogen grund til det. Vi skal ikke bruge det her. Hvad hvis der er flere nøgler? Nå, er det rigtigt. Der er ingenting her. Okay, så er det ligesom klaret. Jeg er ret sikker på, at det bare er den der ene nøgle, vi mangler. Ja, det er det nok. Ja, det var det. Godt, vi skal bare tilbage. Go! Altså, hvis I, det er en god idé, at vi har det lærer-ability nu til at lige kunne sænke tiden. Oh my god, Foxy, du skal ikke hoppe ned der. Der var et hul. Nej, men jeg så også, du gjorde det. Nej, men jeg tog ikke damage på det. Nå, du lyder godt nok sej, hva'? Tak. Okay, ja, det fejlede jeg lige på det der. Det var det, jeg mente med, at jeg var sej. Jeg klarede det med first try. Ej. Nå, men du kan vel vejen derind, ikke? Jo, selvfølgelig kan det. Det kan jeg ikke. Bare se. Og kan du også vejen tilbage igen? Nu skal du bare se her. Så. Nu skal vi lige tænke os om. Først, den her vej her. Og så skal vi nedenunder. Ja. Og så skal vi... Altså, jeg gad godt have fotografisk sådan huskommelse lige nu. Det gør virkelig godt. Den her vej. Okay. Godt. Jeg brugte locatoren. Den her vej. Ja. Godt. Og så står der, at vi skal... Og det var et eller andet sted, hvor jeg gik opad. Det her. Og så var det en spiraltrappe. Ja, det er op der. Sådan okay, jeg føler altså også godt nogenlunde, vi kan vejen tilbage herfra. Det kan vi nok godt, ja. Godt. A-nøgle. Boom. Jeg vil ind. Luk mig ind. Så. Go. Oh my god, der er mere. Ja. Sådan der. Jeg tror, den er ovenpå. Ja, den er ovenpå. Det er en diamant. Har du fundet den? Jeg har fundet den. Jeg stjæler den nu, og så kommer jeg mod dig. Nej, du skal ikke herover.
Jo, det skal. Så, skynd dig ud. Kom med, Pox. Jeg er på vej, jeg har vagt dig efter mig. Ah, jeg skal ikke blive taget nu. Godt. Jeg skal søge ikke tages. Sådan. Det var mig, der skulle have taget den, Pox. Det lægerbilletin virker ikke. Den virker kun, hvis det er mig, der tager den. Det er forkert vej. Godt. Yes. Vi skal nedad her. Hvad vej var det? Det var den her vej. Det var her. Den her vej. Perfekt. Au. Ikke blive taget. Det var lige ud. Og lige ud igen. Var det ikke det? Fint. Jeg følger bare efter dig. Nej, det var det ikke. Godt, vi er her oppe spændende nu. Au. Især det var hvis her. Efter igennem her. Godt. Nej, det var ikke her. Shitties, det er ikke godt det her. Det var så meget mig, der skulle have taget den der nøgle. Vi skal ind her så. Det er den her vej. Yes, perfekt. Og hvad så? Godt. Og så var det lige ud. Ja, det er kun lige ud. Og så er det lige ud igen, mener jeg. Det her. Ja. Au, shitties. Nej, Pox! Nej! Altså, du bliver ved med. Du. Okay. Nej, vi tabte. Du retter ind i dem, du alerter dem. Nej, shitties, det var din skyld. Du bliver ved med at alerte dem, og så kan du rette ind efter dig, så kan du løbe med, Pox. Nej, det er din skyld. Du er den dårligste røver, jeg kender. Altså, det er din skyld, Pox. Tænk, at jeg skal arbejde sammen med dig. Altså. Ja, det er... Jeg kunne sige det samme. Det kunne jeg. Ja. Men Pox, hvis folk derude nåede at se den her video, så kan du smide kæmpe like og subscribe til kanalen. Det vil jeg blive mega glad for. Det er jeg sikker på, Pox, selvfølgelig. Ja da. Og så er det sådan, at hvis folk gerne vil se mere af det her, så kan vi jo faktisk prøve at gennemføre noget hard. Måske tage David med, tage nogle andre YouTuber med. Man kan spille sindssygt mange YouTuber, så det kunne være grineren at prøve. Hvis I gerne vil se, at vi gennemfører det her, i hvert fald en hard, så synes jeg, vi skal gøre det. Ja, vi kan også gøre det mange YouTuber. Altså, tænker vi skal prøve at nok alle de her. Kunne det ikke være cool? Shit, prøv lige at se det her. Jeg klædte ud som David. Hvordan er du kommet til at ligne David? Det ved jeg ikke, men vi har unlocket masken, så. Nå, cool. Man ligner David nu. Det er sjovt nok, du kodede, at det ville blive grisemaske, ikke? Ja, sådan. Like og subscribe. Vi ses. Hej. Tryk på videoen på skærmen i hvert fald.